prøver at lave en lille serie, hvor vi finder ud af at lave nogle nedtagninger på vores kære jakketang, og så benævner vi ikke, hvilken kasse den kommer fra. Det må man så selv prøve at regne sig lidt frem til. Så vi laver en mysterienedtagning i forskellige afsnit. Vi kan lave første nedtagning med et Tulandski. Tulandski. Hey. Det skulle være en nedtagning fra vores kasse. Så kan man gætte sig lidt frem til, hvad det for en skulle være, hvis vi skifter plads. En anden nedtagning fra en anden kasse kunne være en version, hvor vi støder op med et højt tuning. Det er ikke højt. To forskellige nedtagninger på to forskellige klasser. Og så skal vi prøve bare lidt enkelte for sjov med mor Sigrid Jordan. Det er jo en nedtagning, som er for sjov. Jeg tror ikke, den brugt i virkeligheden. Det er en rotation, vi fejrer med svinget mod et potentielt angreb imod hovedet. Og jeg vil gerne ramme dine lægs. Så jeg vil gerne have, at du sparker med Miki. Ja, klart. Yes. Ej, det er Så vil jeg prøve at ramme sin læg med min fejl. det.